Vi var i marts vært for eksportkonferencen Export Direct. Konferencen var lidt af en premiere, da den var et resultat af et samarbejde mellem os, Stevns Erhvervsråd, Vordingborg Erhverv, Næstved Erhverv og Væksthus Sjælland. Godt 70 virksomheder fra Sjælland og enkelte fra Tyskland var mødt frem for at tage de første skridt mod et nyt eksporteventyr på det gigantiske tyske marked. Efter en dag fuld af oplæg om markedsføring, kultur, jura og meget andet, meldte 6 virksomheder sig til et videre bootcamp-forløb, hvor de ville få specifik rådgivning og blive klædt på til markedet. Det særlige ved Export Direct er netop kombinationen af et informationsmøde, der gav virksomhederne inspiration til, hvordan de kommer ind på det tyske marked, og et efterfølgende eksportforløb i maj, som giver dem konkrete hands-on redskaber til en eksportplan som forberedelse til en fælles forretningsrejse senere på året. En vigtig drivkraft for at skabe vækst og beskæftigelse er øget eksport. Her udmærker Faxe Kommune sig ved en stigning i antallet af eksporterende virksomheder fra 134 i 2009 til 154 i dag. Tilsammen eksporterer de for 2,6 milliarder kroner, svarende til 16% af kommunens samlede omsætning. Sammenlignet med de andre mindre kommuner i Region Sjælland har Faxe Kommune en stærk position på eksportmarkedet. Det skyldes i høj grad de store fødevarevirksomheder i kommunen, der bidrager til den høje eksportomsætning og omkring hvert 8. private job. Mange af de øvrige eksportvirksomheder er relativt små, men de gør en stor indsats, som Business Faxe gerne vil understøtte. Derfor sætter vi fokus på eksport i 2015. Cradle to Cradle er rammen, der forbinder erhverv med miljø, med uddannelse, med bosætning osv. på helt nye måder. Det afgørende er, at Faxe Kommune udstikker rammerne for Cradle to Cradle som udviklingsstrategi i kommunen, men at selve implementeringen sker i samarbejde med erhvervs- og borgergrupper i kommunen. På nuværende tidspunkt behandles sagen i Faxe Kommunes regi. Vi afventer resultatet. Bliver det vedtaget som strategisk grundlag for kommunen, vil det være en opgave for Business Faxe at involvere erhvervslivet. Vi går med tanker om mere systematisk at søge midler til specifikke projekter, blandt andet i forbindelse med eksport og Cradle to Cradle. Vores 3 særlige fokusområder i 2015 er altså eksport, Cradle to Cradle og projektansøgninger. Alle kontorer på Vækstfabrikken er nu udsolgt. På tværs af gangen, hen over bordet og i den grønne sofa bliver der snakket forretning, gode idéer vendes, og der bliver sparet om alt fra kunder til nyeste trends inden for ledelse. Netværk er nemlig vejen til succes og vækst ifølge dem selv. Med 3 år på banen er Vækstfabrikken ikke længere ny, men i 2015 trådte et nyt projekt i kraft. Projektet bygger på de seneste års erfaringer med vækstfabrikkerne, og midlerne til projektet kommer blandt andet fra EU's Socialfond, der har bevilget 9 millioner kroner. Iværksættere er med til at skabe næsten hvert andet nye job. I Faxe Kommune ikke kun stiger antallet af nye virksomheder, men nu lever de også længere. Siden 2010 har antallet af stadig aktive virksomheder i forhold til det oprindelige antal i etableringsåret været støt stigende i kommunen. Ved indgangen til 2015 er overlevelsesraten på 80%. Af og til har vi behov for en, der skubber lidt på, og det er den rolle Jesper Palm Lundorf, der fra i år er ny morgenvært i forretningsnetværket, indtager. Han har stor erfaring med at skabe netværk, blandt andet som direktør for virksomheden Netværk Danmark. Han er desuden en erfaren herre inden for politiet og sikkerhedsbranchen, og i dag har han ansvar for FN's sikkerhed i Danmark.
Marie-Louise Munter kommer til Business Faxe for at hjælpe lokale virksomheder med at blive verdens bedste til LinkedIn. Hun er en af Danmarks mest anerkendte kommunikationsrådgivere i sociale medier. Til daglig er hun inspirator for iværksættere, ledere og direktører, så hun ved, hvad hun taler om. Kurset 7. april er allerede overtegnet, men fortvivl ikke, 2. juni kommer Miss Word igen. Vi planlægger en fortsættelse af sidste års succes online forløb. Indholdet er endnu ikke fastlagt, men det bliver engang til efteråret.